Hvad hilsede? Hvad laver I? Vi kører rundt i en bil. Vi kører rundt i en bil. Jamen, man må ikke være pæt. Må man ikke? Jeg har Hvorfor har du allerede en pistol? Jeg har hvad? Har du en pistol? Jeg har fået den. Fuck. Honningmelon, hvorfor har du en pistol? Jeg har fået den. Må jeg have den, eller hvad? Så hvis jeg... Okay, må jeg prøve at visitere dig? Ja, selvfølgelig. Tryk. What? Tror du gerne, jeg må hedde Peter Bastian? Det tror jeg godt. Jeg hedder Bastian Petersen, så... Bastian. Ja, jeg hedder Bastian Petersen. Hænderne op, kom. Oh, what the Yes, ned på knæ, kom. Ned på knæ. Okay. Så det er med bukserne. Hvad siger du? Nej, vel, det er jo mig, der skal gøre det. Nej, vel her. Du kan glemme alt om det, kan du? Du kan... Hvad siger du? Bare pløk ham. Ned på knæ. Nu er jeg så min bukser. Nej, jeg gider ikke. Jeg nægter. Det er så okay. Kan du ikke se, det var Christian Eriksen, eller hvad? Jo. Du skal passe på, at jeg ikke får et hjertestop. Hvad sker der? Hvad sker der? Ja, prøv lige at lukke røven. Oh my god, jeg skyder dem der nu. Nej. Du vil lige. Jeg er okay igen, Nå, ja, det var godt. Ja. Det er dårlig stil og mod. Jeg tager dine ting nu. Er du okay? Hvad er du gang i? Drop. Det var en fejl, ikke? Hvad så alle sammen? Velkommen til den her YouTube-video. I dag står jeg sammen med Miguel. Hvorfor slår du med cyklen? Ja, gudinder. Jeg hedder Miguel, og sådan, Yes. ja... nej. Ja, okay, det skal du lade være med. Må godt lige få nogle våben. Må godt få en AK. Må jeg også godt få den cykel? Ja, den tager du bare. Tak. Okay, hej. Ses. Jamen bare AK og deagle og maskinpistoler og alting i hele... Alle mulige verdens ting Jamen der. selvfølgelig Jens. Selvfølgelig Få mig våben. Det er min case. Ja, det er for hey, hvad laver du? Smør med råd og alt muligt. Hvad laver du? Hvad har du gang i, makker? Godmorgen. Er det troldmanden? Ja, det er mig. Må Hallo, jeg I godt tre lige op få- ordentligt nu, kan I fatte det? Hvem fanden er du? Du snakker bare pænt. Nej, du snakker bare pænt. Ellers så kommer ud af den her bil, så banker jeg dig til døden. Vil du stå på din bil, hvad vil du gøre? Okay, jeg begynder at køre nu, og så kan du dø. Ja. Har I våben, gutter? Ja, det ved jeg ikke hvad. Jeg har lige givet ham der om bag i en AK og en pompe og alt muligt. Sat. De har lige taget dem igen. De fandt ud af det. Jeg kom til at skyde med en AK. Kom til. Godmorgen. Jeg køber en fucking klam bil. Hvad fuck? Lad os stille ud. Hvad sker der, gutter? Hvad så? Men, jeg skal lige se, om man kan blive sådan en hund, for de skal være en hund. Skal æde eller? Har du lige ændret farven på din bil? Kan du lige farven på min bil? Jeg synes egentlig, det er meget flot. Kan du lide min nummerplade? Ja, kan du lide min nummerplade? Oh shit, politiet er her. Hallo? Hey, hallo? Er det jer, der lige har slået helt sindssygt? Ja, det er mig, der lige har slået en anden mand ihjel. Okay, kan du så ikke stige ud af bilen? Ja, selvfølgelig. Så kan du lige tage hænderne op og så stille op ad væggen derhen. Ja, selvfølgelig. Jeg skal lige bede dig om at tage afstand. Jeg skal lige... Hvad laver han? Herhen. Det skal lige være for ikke. Hey, oh shit. Er du med? Holy shit. Hvad fuck sker der? Forlad, du bliver skudt. Du forlader os. Hvad er det? Ja, du har lige sagt, at jeg skal tage hænderne op. Nej, du forlader. Han Og har du kører væk lige nu, altså er du fucking Du slapper mærkelig? bare af, du slapper bare af. Du skyder efter politiet, op med hænderne, lige nu, Hvad? op med hænderne. Ned på knæ, ned på de fucking knæ. Du prøver bare at stjæle en bil. What the fuck? Ja, prøv lige, han lader skyde efter os med automatvåben lige før. Jeg har ikke nogen våben. Jeg låser så lige min bil, hvis det er okay. Hvad fuck har jeg gjort? Han har ikke skudt. Han har ikke nogen guns på sig. Guns? Han har intet på sig, så du kan ikke rigtig tage ham for det. Jeg har ikke gjort noget. Ja, vi er lige blevet hårdt beskudt af en bil, helt mens du kommer kørende i, så vi har grund til at mistænke dig, siden du kommer våben på dig. Den pinke bil, eller hvad? Helt mens til model, jeg kan ikke se farver, så kan I... Jeg har lige været hen og købt en pinke bil ved bilfærden. Det kan vi selvfølgelig ikke svare på. Jeg vil gerne have en advokat. Hvad fanden selv vil du gerne have? Jeg vil gerne have en stor sætte. Det er for, du får den store selv, det er i orden. Tak for det. Er du selv fornøjet med den? Ja, det regner jeg med. Det håber jeg for dig, du kan. Han lyder meget som troldmand. Det kan jeg sgu ikke. Ej, hold da kæft. Sådan. Det er jo bare lige vende ryggen til, for lige håndhjælpen af. Jeg vil gerne have en advokat. Vi har ikke engang læst min sigte på dig, nu slap af, mand. Ja, okay. Sådan der. Vil du bare sætte dig og slappe af? Yes, jeg sætter mig. Du hører klokken, den er 20:58. Du er sigtet og anholdt Ja, for jeg vil forsøg på brugstyveri af en bil og mistænkt i voldssag. Voldsag.
Da vi kommer op på området, der er du på et sted, hvor der lige er sket skyderi. Så vi kan ikke sige, om du har været en del af det, eller om du har slået, eller om du har kigget på, om du har filmet, eller du har gjort et eller andet. Du har selvfølgelig ikke pligt til at udtale til politiet, at alt du siger kan og vil blive brugt imod dig en eventuel retssag. Har du forstået de sigtelser? Ja, det kan jeg godt, men altså det er en bilforhandler, tror jeg. Regner du ikke med, at der er folk i nærheden? Jeg regner ikke med, at der er folk i steder, hvor der er lige blevet skudt. På en bilforhandler? Selvfølgelig er der folk. Vi var ikke noget bilforhandleren. Vi var ved siden af den. Jeg var lige kommet. Jeg skal have en advokat. Det har vi ikke råd til lige nu. Det har jeg råd til. Prøv lige at flytte jer, mand. Jeg har et møde, jeg skal nå. Også. Er det her, du bor, honningmelon? Det er mit hjem, det her. Yep. Vil I have en roomtour? Som er til stationen. Hvad laver du? What the fuck? Fuck er du gang i, mand? Ja, det sker her. Okay, Ja, han er lige fucking skudt med ham der. Sigter du på os? Jeg kan da godt gøre det igen. Så gør det, så gør det, så gør det. Find ud af, hvad der sker. Altså, er det jeg hører lige nu, er det trusler? Jeg siger bare, find ud af, hvad der sker, så sigter på mig igen. Det er ikke en trussel. Prøv at se på din bil, der bliver smadret. Fuck er du gang i? Knip dig nu, mand. Prøv at se på din bil, der bliver smadret. Ufarlig. Ufarlig. Nå, det er for ærgerligt. Modder! Nå. Du kan bare komme op på pappas skød. Ej tak, det vil jeg gerne undgå. Nej, du har ikke noget valg. Du har ikke noget valg. Køb en BMX Cruiser Elseron. Ja tak. No way. What the fuck? Hell yeah. Det er fordi fucking fede i virkeligheden. Det lugter de her bil. En Deagle plus fuld magasin. Eller fuld skud til begge to. Deagle plus fuld skud. Yes. Det bliver 750. Og så for to, så siger vi bare 1500 forstår. Så det er 1,5 mil. Fuck. Shit. Jeg falder bare ikke af. Jeg kører bare på hovedet, bro. Okay. Hvis du bare giver ham alle... Hvis du bare giver ham moneter, så får din ven begge pistoler der. Det er perfekt, man. Tak for hende. Der har jeg fået alt. Gutter, hør her. Hvis nogen spørger, hvor jeg har fået det fra, så bare sig, at de skal komme til Grove Street. Det er Godt. Er du okay? Hvad fanden? Er det ikke ind til kysten igen? Nej, I skal ikke til at røve den bank her. Må jeg godt lige skynde mig lige at hæve penge her? Bare lad være med, please lad være med at tage mig til fangen. Jeg magter det ikke. Det skal vi nok lade med. Men mindre der er lagt en dej lige her. Det er fandme ulækkert. Mange tak, gutter, mange tak. Det var pænt af. God aften. Politiet kan ikke gå i banken. Hvad? Og så prøver jeg at gå ud, og så skyder jeg mig. Ja, den tager jeg. Slår mig. Tror jeg er dum, eller hvad? Er I 12? Ja. Lige fyldt 13. Det består Hvorfor fuck er hun så ung? Ja, den står der. Yes. Forkert. Lad mig kun for. Du var lige væk, gå væk. Okay. Ej, så de fucking lort, altså! Er du der, mand? Hvad laver du? Jeg lægger død om din fucking spade, mand. Jeg er sgu da ligeglad. Din spade bandhold. Du kan bare lige våge på at bande mig, din fucking idiot, mand. Tror du ikke, jeg kan sætte i det, eller hvad? Jeg tror ikke, jeg er fucking ligeglad. Hvor du sød, hva'? Er du rigtig trucker, eller hvad, hva'? Han ligeglad. Hvad? Det er min case. Det er min case. Hvad sker der, løven? Sker du dig, mand? Hvad fuck prøver du på? Hvad sagde du? Hvad prøver du på, hva'? Luk røven. Kør mørkt, din klog. Det skal du overhovedet ikke bestemme. Hey, gutter. Forlad området. Hey, dude. Vi er lige i gang med drøveri. Jeg er ligeglad. Hvad laver du? Hallo, er du dum eller hvad? Hallo, hvad snakker du om? Hvad laver du? Hvad sker der herinde, gutter? Hvad laver du? Hvad laver du? Dum, vi er i gang med drøveri, mand. Kan du se, at han er AK i hånden, eller hvad, din spasser? Er det ikke det, din mor er måske, mand? Spasser? Ja, jeg stakker din mor. Din mor, hun roterer på den, mand. Fucking 50-årige voksen, der sidder fucking... Ja, det er i orden, det er i orden, det er i orden. Jeg dagler dig, hvis jeg finder din mor en dag, det er ikke der, eller hvad? Nej, hvis jeg ser dig en anden dag om, du ikke fucking bliver halshugget. Shit, hvor vi til på. Vand i snap. Kig på dig, du ligner fucking retarderet svin, man. Få dig en kat, man. Ja, den er galt, hvis jeg finder dig og din farfar, man. Mener du det, man? Ja, han er død rigtigt lige meget. Død sikkert den der Palæstina-krig. Man kan finde din mor på kirkegården i hvert fald. Fri Israel, man. Hvad snakker du om, op Palæstina, man? Fri Israel.
Op Palæstina, man. Ja, dem der bliver bombet hver sekund måske. Altså, græder du lidt, eller hvad? Bro, du er dansker, vær lige stille. Bro, græder du ikke hver aften, man? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Det burde du Jeg har begge forældre, jo. Så. Hvor mange gange har du grædt i dag? Hvor mange gange har dine fædre og kusiner døde lige nu? Hvad mener du? Jeg er ikke fra Palæstina. Fucking indvandrer, man. Jeg er aldrig, hvis jeg finder din mor en dag, ikke? Og det ender brutalt. Ham han snakker bare, men i virkeligheden ikke, så ved jeg bare, han er en lille sans, der ikke tør en det er begge to, men hvis jeg fanger jer begge to i virkeligheden, ikke? Jeg får jer til at snæve med hinanden, man. Ja, det gør vi hver dag, det gør vi hver dag. Så jeg vil ønske, jeg mødte jer i virkeligheden, man. Ja, same, bro. Jeg ved godt selv, hvad der vil ske, så. Ja, du kommer ud af landet, yes. I snakker, ikke? Jeg troede din mor i går. Hvad siger du? Jeg sagde, jeg troede din mor i går. Nå, jeg fandt din mor på Istedgade. Så du kender sygt, at du også kender den gade, det er rigtigt. Det er der, hvor hele dit stamtræ tilhører, så er det klart. Selvfølgelig, jeg kender din mor. Er det mig eller dig, der er overvægtig, eller er det din mor måske, mand? Det er dig, der har BMI-tal på 28, makker. På 28? Ja. Bro, jeg er mere body end din far, mand. Din far er fucking overvægtig og fucking sukkersyg, mand. Din far sidder i en sofa og fucking spiser fucking chips, mand. Ikke noget at snakke om med din far, han ligger død, vel? Der er der 30 år gamle 56 kroner i kontoen, ikke? Hvis jeg nogensinde fandt dig på McDonald's i går, jeg vidste, det var galt. Cirka et eller andet 10 år ældre end mig, ikke? Og jeg stadig får jer til at ligge ned på jorden, begge to. Hør, Achie, du ligger død lige nu, mand. Du sidder og bender over her, mand. Altså, jeg kunne tage dig lige i røven lige her, lige hvis jeg gad, mad. De må gå i choktilstand, nogle siger mig. De må overvægtige, de må have Jeanette. Jeg spiser ikke spejepølser, men danskere, de spiser vores retter. Danskere spiser jeres retter? Ja, det gør de. Hør dig selv, hvad fuck snakker du om? Fuck din mor, okay? Okay, fair nok. Ligesom jeg fucker din mor, eller hvad? Hvad? Halløj? Ja, hvad så? What the fuck? Han ser det, ja. Så er det godt, jeg bare kan lave den her, gutter. Fuck, din mor finder dig i virkeligheden, jeg dræber dig, din lille svin. Hvor man blev blaffet, mens jeg havde en bitch på min zip ind i zone. Alt den krig og kaos